kan ikke mere, jeg tror, jeg bliver liggende her, men det er jo ikke det, der er pointen med sangen. Pointen er jo, at der var nogen, der hjalp og havde lyst til at hjælpe, og den kæmpe store oplevelse, det var. Det var jeg nødt til at skrive en sang om. Og det er den sang, jeg har skrevet hurtigst, nu har jeg lige sagt, da jeg var 10 år om at skrive langt ude, langt oppe, og jeg var også et par år om at skrive under tiden, og sådan noget. Den her 2-4 timer fra start til slut. Tekst, melodi, alt. Så der var noget, der skulle ud. Jeg kan se ham fra mit hjem, jeg har mødt ham på min vej. Hørt de glammende vinde, og det væsende gå med ro. Det er jo blue smile på adfærden med sin havede menneskekrop, som hindrer rent og uden tvivl lod sig falde, da livets helhed foldede sig ud. Måske var der ingen hænder, der rakte ned i bæstens frådende gæld, holdt ham fast indtil lysten til at være kunne bære mere end en flaske nu. Måske kunne de ikke nå det, for tiden løber, de skulle holde sig fast, for ikke selv smadres jordløs mod bænken, uden udsigt til andet end ham. Fra dybe, og jeg så et bølgende hav af udstrakte hænder, der kærlighed rakte ned. Holdt mig fast og holdt så længe, at jeg til sidst kunne vriste mig fri, med viljen til selv at stå og holde tanken om at leve ud. Holde tanken om at leve ud. Jeg har det